Kann die fahren. Snart 4 år. Ja. Hvorfor er I kommet i dag? Jamen, vi faldt for et hus, som tilfældigvis lå her, men vi søgte på noget i Sydfyn, et eller andet sted i Sydfyn. Og vi kendte ikke landsbyen på forhånd, men vi har holdt ferie rundt omkring. Og så borgmødet i dag, hvad er det, der får jer til at komme med i dag? Ja, altså, jeg synes, det kan være interessant måske at høre, hvad der er gode idéer, fordi jeg synes, folk her i byen er meget gode til at finde på og arrangere, og det er på skolen, og det er oppe i idrætshallen. Så måske kan der være nogle andre nye, sjove ting, som måske kan også fremme nogle ting her i byen, fordi der er jo masser af huse til salg, og der er masser af pladser tilbage på skolen, og vi mangler nogle flere borgere, åbenbart. Ja. Hvad er det for et slags lokalsamfund, I har flyttet til, hvis I skal prøve at beskrive området her, Bøgebjerg, hvis det er åbent? Så det er jo altså tidligere industriområde, kan man sige, som er i nedgang. Så, altså jeg mener, det hele det starter med arbejdspladser. Og det er sådan set der, man skal sætte ind, så kommer resten af sig selv. For der, man kan jo se, at der er mange huse til salg i området. Og jeg tror ikke, at man kan lave noget, så ligefrem folk de flytter til på grund af området. Det bliver mest ligesom os for det enkelte hus, der skal tiltrække nogen, og så at der er arbejde. Ja, vi andre, vi flytter hertil i en sen alder. Vi kommer ikke med børn, der skal passes i børnehaven og på skolen. Så vi er jo ikke de der borgere, der er måske de mest attraktive. Men vi nyder at bo her. Hvordan vil du beskrive lokalsamfundet her? Altså, folk er fyldt med gode idéer og utrolig hjælpsomme. Og jeg vil snakke andet end, at man kan sige, at der er sådan et sammenhold. Især her i Vesteråby oplever vi det. Vi kender så ikke Pajo på Åstrup så meget, men vi føler, at folk de pakker op omkring det, der sker. Hvad tror I, når I går det sidste spørgsmål, når I går herfra i dag, hvad tror I så, I, hvad forventer I sådan at få mere? Så det, som vi forventer, det er sådan set at finde ud af, hvad der er ligesom på gang, hvad der skal ske fremover, og hvad der allerede er sådan set iværksat. Jeg ved ikke, hvordan man får nye arbejdspladser til. Det starter sådan set med, at man får nogle virksomheder ind. Og det er der jo ikke, det er der ikke tegn til, at der er nogen, der gør. Jeg er meget glædelig overrasket og rigtig glad for, at I er så mange, at der vil afsætte en lørdag til det her formål. Så velkommen til borgermøde i Bøgebjerghallen under overskriften "Hvilke drømme har du for vort lokalsamfund?" Baggrunden for, at vi har indkaldt til borgermødet, er der flere af. I forsommeren 2014 har vi fået en henvendelse fra Faurum Midtfyn Kommune, om vi ville være med til et pilotprojekt om fremtidens landsby. Fremtidens landsby er et samarbejdsprojekt mellem Fynsland, paraplyorganisationen for lokalrådene i Faurum Midtfyn Kommune og Faurum Midtfyn Kommune, hvor man har afprøvet 4 forskellige pilotprojekter. Og projektet, det har fået Ministeriet for By, Bolig og Landdistriktets bevågenhed, og vi har fået tilsagn om støtte til projektet via Landdistriktspuljen 2014.
Det handler om 4 pilotprojekter, som der skal arbejdes med. Det første er fysisk forandring af en landsby, og der har Forbrug Midtfyn Kommune i gang sat et pilotprojekt i Nystenderup. Det næste er fælles udviklingsplan for ferielandsbyer. Og der har I måske læst i avisen, at Vesterhæsinge, Gruppe Værk og Nørrebro, de har gang i det. Det tredje er energilandsby. Et pilotprojekt omkring energioptimering af boliger og alternative energikilder. Og det er ikke afklaret endnu. Vi har set i avisen, at Svanninger har lagt billet ind, men hvem det bliver, ved vi ikke. Det sidste projekt hedder idrætshallen som omdrejningspunkt for oplevelses- og sundhedsøkonomi. Og det er præcis det projekt, som vi ligesom har budt ind på og prøver at være en del af udviklingen af sundheds- og oplevelsesøkonomi. Og hvorfor har vi så valgt det, og hvem er vi, der har valgt det? Som sagt fik vi en henvendelse fra kommunen til halvbestyrelsen, idrætsforeningen og lokalrådet, og vi holdt et indledende møde, hvorefter vi prøver at samle flere mennesker sammen for at prøve at få projektet bredt funderet. Og der har været nogle forskellige mennesker med i en arbejdsgruppe. Det har været Søren Elbo fra Bevare Vestø Åbne Skoles organisation. Der har været Halvor Sørensen, som er fra lokalrådet. Kurt Jensen, som er fra idrætsforeningen. Bente Kjær Jensen er fra Hallen. Anne Borup, hun er lidt over det hele. Og Annette Wilmann, hun er også sådan lidt over det hele og redaktør af Bøgebladet. Så er det endelig Jørgen Christensen fra skolen. Stig fra Hallen her, og mig selv sagde hun, vi har også blandet os lidt. Der har også været flere i spil, men det hele foregik meget hurtigt og var med kort varsel, så der var nogen, der ikke kom med i første runde, men nu er der åben for alle. Og vi blev enige om, at sådan et pilotprojekt, det passede perfekt til vores lokalområde. Og det vil jeg prøve at uddybe. Vi må erkende, at vi står i en situation, hvor vilkårene for de mindre lokalsamfund er under pres. Folk de flytter med større byer, og der bliver færre børn til både daginstitutioner og skoler. Det betyder faldende skatteindtægter til kommunen, og dermed så er der behov for omprioritering af de midler, som kommunen råder over. Og det har vi jo allerede mærket. Vi må jo erkende, at Bøgebjergskolen i den grad var i skridt i forbindelse med de seneste budgetforhandlinger. Og selvom vi beholdt vores skole i den omgang, så kan vi meget vel komme i den situation, at vi om et par år eller senere kan stå uden skole, hvis der ikke er den fornødne opbakning. Ikke bare fra det her område, men nu også fra Rødeområdet. Hvis der ikke længere var en skole her på stedet, så ville det også få en betydning for Hallen. Og Hallen vil desforuden også i de kommende år skulle forvente at kunne mærke den omprioritering af midler på fællesområdet, som der er gang i kommunen. Vi må nok forvente, at tilskud til aktiviteter vil blive reduceret, og at Hallerne i langt større grad selv skal finde midler til drift og aktiviteter. Overordnet set vil rammevilkårene for landsbyerne ændre sig, og i den kommunale udviklingsplan, som forventes politisk udkendt meget snart, lægges der op til i langt højere grad, at vi skal tage et fælles ansvar for at skabe udvikling i kommunen. Og kommunen prioriterer ressourcerne, hvor de forventer at få mest for pengene, og hvor der er nye borgere, der søger hen. Og som situationen er i øjeblikket, må vi erkende, at her i kommunen er det Forborg, Ringe, Årslev og Nydelse, som er de steder, der trækker. Men det betyder ikke, at der ikke tilføres kommunale ressourcer til mindre bysamfund. Men det betyder, at der bliver lagt vægt på, at der disse steder er borgere, der viser initiativ og selv vil være med til at tage ansvar for den lokale udvikling. Er der ikke det, så kommer der heller ikke nogen hjælp fra kommunen. Derfor synes vi, at det her pilotprojekt rigtig godt passer ind i Bøgebjergområdet. Og jeg synes også på forhånd, at vi har vist hinanden og kommunen, at vi er klar, og vi kan stå sammen. Vi har stået sammen om at bevare skolen. Aktionsgruppen har gjort og gør et stort arbejde for dette via en række initiativer. Og det er blandt andet nogle af disse initiativer fra idékataloget fra borgermødet på skolen, at vi kan arbejde mere med i dag. Vi viser det også gennem en række forskellige initiativer. Der er skabt en hjertestarterforening, der er skabt penge til en flagallé, den røde tråd der kommer op og stå, der bliver arrangeret stoleløb. Frivillige grupper i byen sørger for, at der ser pænt ud både ved genbrugsstationen eller containerpladsen og langs Svendborgvej.
og der er frivillige, der gør noget ekstra for de ældre på Lysbjergcenteret, og der er rigtig mange andre tiltag. En aktiv pensionistforening, grupper omkring Bøbjergfest, Ejnsfest, og nu også et nyt tiltag med Bierfest her i slutningen af marts, hvor billetsalget er godt i gang. Og der er stadigvæk ikke i billetter, skulle jeg hilse at sige, så det er bare om at gå ud til Stig og købe ind, så det kan nås endnu. Og der er mange flere aktive mennesker i det her område. Jeg har heldigvis ikke husket at nævne andet, så har jeg heller ikke glemt nogen. Udnævnelsen til Årets Lokalsamfund i 2013 og Bøbjerg IF's udnævnelse til Årets Forening i 2014 bevidner også, at man uden for vores lokalområde har fået øje for de styrker, vi sammen besidder. Også i halv arbejder der løbende med at udvikle, senest ved deres udviklingsplan, hvor de arbejder ud fra en række værdier. Hvor der blandt andet står, vi er imødekommende, alle skal føle sig velkomne i halen. Vi er rummelige, fællesskabet sat i fokus. Halens tilbud matcher til enhver tid de forskellige målgruppers ønsker og behov. Vi skaber aktiviteter, der begejstrer og motiverer. Halen har endvidere i gang taget en række initiativer og målsætninger. Og projektet kan ses ved standardhallen derovre. Og det handler om økonomi, fokus på at øge egenindtægten. Organisering, fokus på at styrke organiseringen og få tilført yderligere og nye kompetencer. Drift og booking, bedre booking, sundere kost. Kommunikation og kunder, markedsføring af hallen for at tiltrække nye kunder. Aktiviteter og iværksætter nye tiltag og målgrupper. Og endelig faciliteter og sammenhæng, udbygning af faciliteten med blandt andet fitness og nødlokaler. Og halvbestyrelsen pointerer også, at for dem er det vigtigt, at vi fortsat har et aktivt halvbestyrepar og mulighed for festlokal på stedet. Vi havde jo et møde, hvor en repræsentant for DGI synes, at vi skulle skove festlokalet, og så lave det om til et fitnesscenter med det samme. Men det er ikke lige den vej, halvbestyrelsen har valgt at gå. Sideløbende med de mange tanker, der er i halvbestyrelsen, så er der en gruppe, der arbejder med projekter her, multibane og skaterbane, lige hernede for parkeringspladsen på boldbanen. Og de har fået grønt lys fra kommunen og er i gang med fondsansøgninger. Så lokale virksomheder og erhvervsdrivende, de vil blive kontaktet om støtte, og der vil med kyshånd blive taget imod tilbud om praktisk hjælp fra den lokale befolkning. Både lysbro, svingkrab og lidt større modeller vil være meget velkomne, når projektet skal i gang. Og også det projekt er beskrevet nærmere over for plancherne. Og netop med hensyn til de mange idéer og projekter, så håber Halles bestyrelse også, at der er nogle nye kræfter, der vil melde sig ind og være med i større eller mindre grad. Der er i hvert fald plads til folk, som kan være med til at se tingene på en ny måde. Udover det, så har vi jo den fysiske placering her lige midt i Danmark, noget af Danmarks allerflotteste natur. Og også et sted, hvor motionsoplevelser og turistinspirerende aktivitet hører hjemme. Som jeg tidligere har været inde på, så er der en række ting, som truer vores lokalsamfund. Men omvendt, så er vi også herude godt i gang med at se mulige løsninger til at stå imod disse udfordringer. Derfor så skal vi turde forny os, se de nye retninger, afprøve helt nye samarbejder og helt nye tiltag. Og det kræver, at vi skal aktivere alle vores potentialer, og dem har vi heldigvis rigeligt af. Og vi skal bringe disse sammen til vores nuværende netværk. Vi skal også lave nye netværk på tværs, og så skal vi turde handle, hvilket heldigvis ikke har lagt os særligt fjernet de senere år. Hallen er og bliver et vigtigt omdrejningspunkt i vores lokalområde. Og det, vi blandt andet har sat os for at undersøge, er, om hallen i langt højere grad kan være omdrejningspunktet for udviklingen af nye tiltag inden for sundheds- og oplevelsesområdet. Vi vil også undersøge, om vi kan styrke erhvervssamarbejdet og derigennem skabe nyt erhverv og tiltrække børnefamilier. Vi har inviteret jer til at komme, fordi det er jer, der kender området, og vi håber, at vi sammen kan undersøge og drøfte, hvad der er for muligheder, vi sammen skal arbejde videre med, for at vi kan forblive et stærkt og attraktivt lokalområde, der både kan tiltrække nye beboere, men også kan tiltrække folk, som gerne vil ud og tumle, lege, smage, sanse eller bare slappe af i den herlige natur, hvor egen har så meget af. Så
så har vi inviteret Mads Holgaard, som foruden at være en lokal borger, også her vil give os et indblik i, hvad det er for nogle muligheder, hvor lokalområdet rummer. Og han lover et spændende indlæg, så det glæder vi os til. For at vi får et par hyggelige timer sammen, og for at der bliver set på tingene udefra med friske øjne, så har vi engageret Thy Mortensen, der står der, tidligere forstander på Ryslinge Højskole og nu selvstændig i Rydden. Og han har hjælp af Pia Tuls, bosat op i Mundstrup, og yderligere en studerende fra SDU, som jeg har kendt navnet på og ikke forstået ned. Det må tyde til at sige senere. Og det er dem, som skal guide os igennem et spændende program her eftermiddag, hvor vi vil få mulighed for at udfordre hinanden på tanker og idéer, og forhåbentlig også gå hjem med nogle konkrete tiltag. Sammen er vi stærke, sammen kan vi udvikle. Jeg håber, I vil være med. Velkommen til, og så giver jeg ordet videre til Thy Mortensen.